vil selv sige, at jeg er meget aktiv i kirken, og hele det kristne liv, det vil jeg ikke være foruden. Så for mig er det et aktivt tilvalg, at når man så også er i kirken stort set hver søndag, så vil det også være rart at have en vis form for indflydelse på det, der sker bag kulisserne. Og så også møde nogle andre mennesker, ikke? Også end dem, man sådan lige ser til hverdag, og finde ud af, hvordan kan man også få et fællesskab inden for menighedsrådet til at fungere, sådan, så vi kan få det bedst mulige ud af det at være kirke her i Hyldebjerg. Jeg synes, det er spændende at få en indsigt i, hvordan kirkens gang er bag kulisserne. Også det er sådan rent økonomiske, det er ikke fordi, det er det, der interesserer mig mest, men altså, det er jo også ret vigtigt for, at man skal have en kirke og et fællesskab til at fungere. Også det at være med til at vælge præster og det hele taget, være med til at få noget arbejde i gang i kirken. Altså, når man siger ja til sådan en opgave, så kender man jo også sine egne begrænsninger. Så jeg vidste jo, at jeg skulle absolut ikke sidde i nogen former for økonomiudvalg eller sådan nogle ting, men jeg vil gerne være med til at lave noget aktivt. Altså, nu er jeg med til at lave menighedslejre. Det har jeg gjort de sidste 15-16 år. Ikke? Altså, være der, hvor folk er, og møde dem i kirken, få en god dialog i gang om det at være menneske. Både det at komme i kirken, og det at være medlem af menighedsrådet, det giver jo også en glæde, fordi altså det, som er vigtigst, det vigtigste for os som kirke, det er jo også ligesom at fortælle, hvad er det, ligesom vi står for. Ikke? Altså, vi vil gerne formidle noget, der er større end os selv. Ikke? Altså, vi vil gerne række Guds kærlighed ud til andre og fortælle folk, når du kommer her i kirken, så er det sådan, at du har en værdi lige præcis som den, du er. Du skal ikke lave dig om. Altså, du er velkommen, og vi vil gerne lære dig at kende og finde ud af, hvad kan vi gøre sammen for at blive bedre kirke. Mit bedste råd, det er at prøve at springe ud i det. Også hvis man er en børnefamilie, kommer til spaghetti-gudstjenesterne, kom ind og opleve, hvad sker der ligesom bag kulisserne. Hvad vil det sige at være kirke, ikke bare til spaghetti-gudstjenesten, men sådan i det hele taget. Hvad er det for en bred vifte, man har at tage af? Og har man selv nogle idéer, så kunne det også godt være, at man kunne lægge dem frem og sige, hold da, vi er nogen, som gerne vil lave et eller andet her. Kan vi godt få lov til det? Skal jeg selvfølgelig have noget med kirken, omsorgen for næsten at gøre, ikke? Men så kunne der komme nye spændende initiativer på bordet, som vi andre slet ikke har tænkt på. Så det synes jeg kunne være spændende. Få nogle yngre mennesker ind i menighedsrådet.